Vi er kommet tilbage på hotelværelset efter Danmark har spillet mod Finland. Klokken er nu halv lidt om natten, og det er nu vores arbejde for alvor går i gang. Vi spillede en rigtig fin kamp mod Finland og vandt. Nu sidder vi her på hotelværelset. Vores kanadiske præstationsanalytikere, som er ekspert i ishockey, og jeg, også skal sidde og lave al dataopsamling på ishockeykampen. Det gør vi de næste 3-4 timer, således at trænerne i morgen har en, en klar rapport, samt noget videmateriale som er tilknyttet til en rapport. Noget af det, vi specifikt kigger på, det er, hvordan kommer vi ind i offensiv zone, og hvad gør vi i offensiv zone. Lager vi laver beregninger og statistikker på, hvorvidt vi bringer os i gunstige situationer. Det vil sige, om vi øger sandsynligheden for at have et succesfuldt output af den offensive aktion. Hvis spillerne kan træffe en beslutning, som er mere effektiv, i den givende situation selvfølgelig øh, spilafhængig og modstand afhængig. Men så tror vi på, at øh, matematikken fortæller os, at, at så vil vi også i sidste ende score flere mål. Man kan vælge forskellige måder at distribuere pukken, når man bliver konfronteret ved blå linje. På det danske land så har det, vi annonceret over øh, 2.500 øh, offensive aktioner. På den måde kan vi sådan rent statistisk sige, at der er en større sandsynlighed for at få pukken tilbage under kontrol, hvis vi ikke dumper pukken. Det vil hvis vi træffer en anden beslutning, f.eks. rimmer den, eller laver et cross corner, eller et soft chip. Det handler om at give noget information til trænerne, som de kan bringe videre til spillerne og sige, at hvis du kommer i den her situation, så har du et valg, og den beslutning kan være afgørende for, om vi bliver succesfulde i offensiv zone.